Lad reagenserne nå stuetemperatur før brug, hvis de opbevares i køleskab. Lad kontrollen stabilisere sig i 30 minutter ved stuetemperatur før brug. Hold kuverten fra siderne og fjern foliebeskyttelsen. Brug den åbnede kuvette inden for 2 timer. Tag en transferpipette og hold den på den øverste dråbetæller. Bland kontrollen godt. Må ikke rystes. Klem godt sammen og sæt spidsen ind i kontrolvæsken. Slip dråbetælleren og løft transferpipetten, når spidsen er blevet helt fyldt. Klem dråbetælleren fast for at frigøre kontrollen ind i kuverten. Tag en reagensprop fra reagensrøret og luk røret. Luk kuverten med reagensproppen. Udfør testen inden for 2 timer. Vælg kvalitetskontrol og indsæt kuverten i aflæsningsbrønden. Måletiden er 2 minutter. Når målingen er afsluttet, vises resultatet på skærmen. Kuverten kommer automatisk op og kan fjernes.